og velkommen til. I den her video skal jeg til Malmø til Justin Bieber koncert VIP. Jeg er blevet inviteret af Nix, som har reserveret et hotel på MJ's, eller en hotelværelse med mig på MJ's. Og jeg skal simpelthen afsted med nogle andre influencer, blandt andet Mathilde. Jeg står også ud af døren lige om lidt, og jeg har intet pakket overhovedet. Og jeg skal være der fra i dag, fredag til søndag. Og jeg har som sagt intet pakket. Jeg har pakket en kjole til i morgen, og en oplader til min telefon, når jeg så min toilettask. That's it. Og jeg kan simpelthen ikke komme i tanke om, hvad mere. Jeg pakker altid virkelig lidt, men jeg mangler aldrig noget. Du ved, min pung, mit tøj og mit cremer. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle mangle. Ej, jeg ringer også lige til Mathilde, hvis jeg mangler et eller andet. Og hvis hun kommer med sådan en kuffert. Pick up the phone, baby. Matti! Hej. Jeg skal ud af døren nu, og jeg er vildt lidt sådan der. Jeg har intet pakket. Jeg vil bare lige høre hurtigt. Har du pakket meget? Nej, altså jeg er bare sådan lidt trolde med. Altså jeg er lidt tid fra det morgen. Nå jo, fuck! Ej, det skal jeg lige høre. Men er du ikke vildt besværende, som er der lidt værre lidt? Ja, selvfølgelig, men vildt lidt. Jeg har kun tøj til i morgen med. Ellers der er en Sarah eller en Ken Holland. Jeg kan da noget. Okay, vi ses derude. En lille trolley. Hvad? Det hele, mand. Jeg tager afsted. Jeg vil lige høre lidt noget for den der spil, man lavede, hvor man skulle dræbe hinanden. Der var en af dem, der var morder. Fuck, hvad det hedder. Min Among Us. Among Us! Nej. Nix. Ja. Vi skal tjekke ind nu eller senere. Om 20 minutter, ja, men hvis vi kunne. Mathilde Wagner og Anna Munk. Står bare i Mathilde og Anna. Ja. Det er meget igen. Ja, vi skal være på 4. etage. Lækkert. Are you ready? I'm so ready. Anna. Nej! Der står Mathilde. Rudy! Det er ikke okay. Der står Anna. Hvad foregår? Jeg elsker det helt målløs. Imagine, der står sådan en kaj og børge, altså. Her er det. Skal vi lige se udsigten? Det er for at vise en Emily in Paris. Okay. Det er okay. Ej, og så prøv at se, så du kommer spyr. Hey Paris. Hey Paris. Thank you for having us. Ej. Foregår. Nej. Jeg føler, jeg er fødselsdagen i juleaften. Hallo, det er juleaften. Start med det her. Got a little sleeping mask. Så langt kommer jeg aldrig. Jeg er altid den første, der falder sjov. Ej, hvor en grim. Hvad mener du? Det er ikke en kondom. Jeg ved ikke, hvad det er. Skal jeg hjælpe? Har det fået, skal det skubbe? Ej, hvor lol. Ja, det var for en god aften. Ja. Hvorfor har vi fået sådan noget? Eat me, lick me, tix me. Nej, men nu. Pisk mig for rundt. Please. Vi rammer tavlen. Vi er inde på Max Burger. Man ved ikke, man skal blive. Klokken er lidt i et. Jeg må se den komme. Koncerten var så luksus. Welcome to Flipper Burger. Og så vil jeg have Vi er hjemme nu på hotelværelset, men koncerten var så fed, og vi fik så mange goodiebags. Inden vi tog til koncerten, var vi også lige ude at shoppe lidt. Det var bare lortevejr. Det havde lortevejr hele dagen. Jeg fik shoppet en t-shirt. Den skal jeg også lige hurtigt. Den viser lige. Den her t-shirt. En babydrenge t-shirt fra genbrug. Den gav jeg 35 svenske for, så det er sådan en 20 eller sådan noget. Og så købte Matti og jeg begge to sådan nogle underøjne og en ansigtsmaske. Det tænker jeg, vi prøver i morgen, ikke Matti? Det bliver så lidt. Det er det Astrid's hoodie, jeg har lånt, for jeg har glemt din hoodie. Jeg har ingenting med, som sagt. Det ved I. Kom, når jeg engang er kommet hjem, så er det bare i personalized robe og lige kigger goodie bags igennem. Altså det her, ikke? Jeg er jo ikke noget beauty-menneske. Ej, hvor det... Ja, jeg kan allerede se, du ser yngre ud. Gør jeg det? Ja, du gør. Vi er faktisk også løjet. Vi er faktisk tre mennesker på værelset.
Ja, jamen, det er rigtigt. Okay, vi skal nok lige sige hej. This is John. Ej, vil du kalde en menneske? Det synes jeg lige, at det går lidt langt. Nu skal du passe på med, hvad for en af de siger. Nej, jamen, det er rigtigt nok. Hvis jeg siger noget, hvor jeg er lidt usikker, om jeg kan støde, stille, eller sådan, gøre noget. Stille nogen. Stemme nogen. Støde nogen, eller gør nogen på, sådan, på træde ved min udtale, så skal jeg helt lort ud, og så tænker jeg sådan, hvor der f*** det hele, mand. Det hele, mand. Vi får intet f*** søv. Nej, mand. Skal jeg sgu være så længe, og så ikke sætte ud af? Jeg ved, hvis vi sover længe, så vågner jeg klokken 1, og så er sådan f*** dagen allerede startet. Du kan også stå op, og så gå ud, og så når vi er sultne, så sættes på en café. Ja, og så gå hjem, og så sove til på festival. Hjem og sove? Jeg siger bare søvn. Kan vi ikke bare sætte ud til klokken 11? Vi vil ligge os nu. Nå. Vi vil ligge os nu. Vi ses i morgen tidligt. Måske til morgenmad. Måske til et bad. Måske til et støde. Ingen ved det. Who knows who wake up? Who knows? Måske slutter den her. Ingen kan love dig. Morgen. Kys en dag, en smukke bi. Har du trøje på? Ja, jeg har faktisk trøje på. Nå. Godmorgen, venner. Klokken den er 10 minutter over 11, og jeg står og venter på Matti. Så vi når højst sandsynligt ikke morgenmaden, så vi må ud. Ej, vi skal stå og ligge med bronzer nu klokken lort, når vi skal ned, altså. Vi blev vækket af rengøring. Hallo? Hallo? No, no, we sleep, we sleep. Men vi er oppe, og det er sygt lækkert vejr, og vi skal ud, og du fandt nogle genbrugsbutikker, ikke? Matti og jeg bliver meldt os til tarot reading, der hvor de skal sådan læse ens fremtid i hænderne. Det er klokken 15:15. Ej, prøv lige at kigge os. Fotobussen. Vi vidste ikke rigtigt, at den tog billeder mange gange, så det var ikke så fedt. Vi er på værelset, og vi har fået shoppet, og vi vil også lave en lille haul. Men først, room tour! Oh my god. Hey. Welcome to Intuitors. Yeah, her har vi en sovesofa. Flotte svenske venner hængende. Mm. Det er lidt sjov kunst at have dejlige mennesker hængende, men altså det gør mig ikke. Sådan er det bare. Så har vi mit rum. Vi har fået dobbelt så meget, som vi havde med. Her, where the magic happens. Vi har fået to dyner. Ej, vi sov med en dyne i nat. Lækkert. Jeg har vågnet på et tidspunkt, hvor det var sådan, You did not. Jeg er ikke vant til at sove med en dyne. Vi har aldrig kommet ind i det der skab. Go. Der er sgu et mini-fridge. Dyr. Ja, tag en øl, så koster det der 60 kroner. Nej. Der er alt mit råd. Ja, ja. Og så har vi vores Paris. What up, video man? The bathroom. Vi har også John herude. Kaldte jeg ham Ben? Jeg kan ikke huske det. Du kalder ham menneske, tror jeg. Det er ret flot med sådan en stukke. Købte du den der bath bomb? Ja, ja. Okay, you did that. Det er altså et ret luksus. Det er ret sødt, også med lamperne. Til gengæld, det der ikke, det skal dø. Guldskraldespand. Prøv at se. Nej. Jeg skal tisse. Hvad var det, filmer jeg? Så sidder jeg på rette. Jeg tisser nu, og så rammer vi en boozy brunch. Min date synes jeg lugter. Hey. Ja, vi var til Big Slap i gode 10 minutter. Ah, ej. En god time. Ja. Og nu er vi på værelset og sidder og laver TikTok-videoer. I spend the night crying. Og nu skal jeg smage min goodie bang. Er det godt? Og weird, fordi jeg aldrig smagt noget lignende. Det smager sådan en jordbær-fanta. Det smager solvand, der har stået i solen for lang tid. Ja. Jeg har det jo også. Det har vildt lige gået i min taske. Ej, jeg skal mit hår op. Jeg har det så varmt. Prøv at se mine kinder. Just because I'm here. Man's not hot. Nej, det giver ikke noget mening. Nej, det giver ikke noget mening. Nu ved du, tror jeg, mand. Last night, you know. Under en dyne. Vi vil lige lave et lille haul fra det, vi købte tidligere i dag. Vi købte lidt genbrug. Og jeg købte ikke en pose, fordi at jeg er bedre. Det var det første, jeg købte. Det var den her lille Nike-hat. Den gav jeg 70 svensker. Så det er nok sådan en fattig. Den 50'er. Og kæmpe steal. Another product.
Den er luksus. Den gav jeg 150 for, fordi kont er ikke sådan mega nice. Det var mit haul. Jeg var ikke lige så god som Anna. Nej, så hun købte en pose. Yay. Hvad hedder det? Jeg købte en skjorte til 70 kroner. Hej, Agne, du på højtaler. Du skal hjem til Anna i aften. Anna Røber. Hej. Jeg holder. jeg er i Sverige lige nu. Ej, hvor er det. Men jeg købte en oversized lacoste hoodie til 220 kroner. Jeg tror, det er en mande. Men den sidder oversized ret nice. Jeg tror, den kunne være mega fed til sådan et par farverige bukser. Ja. Nej, jeg skulle rigtig en banane. Jeg har fået en lille næse, og jeg prøver at gøre hende sådan lidt bougie. Så hun fik lidt Anna Munch indspunkt. Ja. Det var en sød farve. Jeg vidste ikke, at de lavede den. Det var så Anna viste mig, at de sådan, da jeg så, du havde den der. Men det er en lækker farve. Den er virkelig sød, og jeg tænker, at det er sådan en lille bælt. Den hedder også Baby Blue. Stop. That's kind of. No. Så flottede jeg mig lidt. Nå jo. Jeg gik ind. Fanden hed den her butik, den var virkelig fed. Møje. Du sagde sådan, det er lige noget for mig. Ja. Og så gik du ind, og så sådan, så det var møje, du var sådan lidt. Astrid, Victor og Anna, de ville gerne ned i en anden butik. Victors venner havde. Mm. Og jeg sådan, du ved, jeg vidste, det måske var lidt for urban til mig. Det var så meget sådan, urban. Og du ved, den der anden butik, jeg, altså hvis der er noget, jeg kan lide, så det er sådan noget her. Så jeg var sådan, der hopper jeg, så ses vi lige om lidt. Og Astrid og Victor, de var sådan, skal vi vente? Og så er jeg sådan, nej, hun er færdig, efter vi er færdige. Ja. Men det er sådan en weekend bag med sådan en cute lomme, og det er så lækkert. Og du skulle se stoffer, der var inde, lyst til at spise i butikken. Ja. Bare det skulle du have gjort. Vi har også vores masker. Men jeg kunne godt have lyst til at spise nogle snacks i min. Jeg vil jo godt have noget mad. Kan jeg sige? Jeg vil stadig hellere Burger King, kan jeg sige. Du fik Max i går. Det var den største fejl. Jeg var så ked af det. Max og KFC er overhovedet det samme. Vi tog på Max, og vi fik fried chicken, og det var lige præcis det, som jeg... Det var fordi, du ville have bøf. Du ville have bøf. Det er din egen skyld, du ikke tog en bøf, din Anna. Jeg gider ikke engang. Jeg panikkede. Lige pludselig. Jeg gik ligesom i panik. Jeg gik i panik for helvede. Lige pludselig, så står Max bare op, og så jeg har bestilt. Og så er sådan, jeg bestilt, du. Jeg finder et bord. Jeg vil gerne have en halloumi. Ja. Så sådan, ja, det vil du ikke. Du vil have no chicken, no fried eller noget chicken. Og så er jeg sådan, ja, jeg vil. Har du nogensinde fået at vide, du er virkelig god til sådan, ikke at sådan manipulere, men sådan virkelig, man får sådan, ej, måske det er okay, hvis Anna så lige får den i dag. Får hvad i dag? Lige for lov til at vælge restaurant. Nå? Den har du lidt. Det er lidt en gave, du har. Nå, ja. Det er samme, min bror har. Sådan, man kan få, det er ikke med lidenhed, men man er sådan, ej, det kan det godt. So we just met two incredible Swedish guys. Yes. Which style? Jeg fik sådan lidt... Han hedder Snartin. Jo, han hedder Snartin. Han hedder Benny. Ja. Yeah. Du sagde, at han hedder Snartin. Nej, han hedder ikke Snartin. Benny. Nej, hvis han gav mig den der Snartin vibe. Så den der, hvem er det? Ham der Benny, fordi han var sådan lidt shy. Sådan lidt fodboldsvensk. Snartin er ikke shy. Snartin, det er ham, der tror, han er sådan, jeg er den bedste i hele verden. Har du set den der Snartin film? Nej. Du skal lære sig film. Det er en opgave. Der sagde til Victor og Astrid, at jeg kunne se film. Du er en HD. Det ved jeg. Skal du tjekkes? Never go against the family. Han er sådan en dude hejle. Det er ham, der står på Netflix. Han er fucking sød, men han spørger hver gang han ser os, om vi er okay. Godt. If anybody says that with Nick, don't believe them. And if someone puts something in a drink, then don't drink it. Nå, okay, det er sådan. Men han sagde, at jeg havde star over. Yeah. We just so. Ja, yeah. Og jeg var sådan, thank you. I kind of see why. Ved du? Med mig? Mm. You're just like yourself. Man kan virkelig mærke en selvtillid, når man er sammen med dig. Virkelig? Mm. Nej. Jeg spiser den lige ved. Eller fuck det, mand. Eller lige ved bordet. Vil du også komme med til mig? Nej. Åh, hvordan ved man, at du går herhen, når du tager mig flere pladser? Ja. Jeg vil så gerne sidde her. Bare sætte sig ind i børnestolen. Ej, hvor er det underligt. Hey bitches, drop ud kranerne og hold op. Det var sådan en girls night. Vi var sådan, kom i lobbyen og få nogle drinks. We don't drink, we just come and look at you. No, it's okay. Åh, Anna! Vi laver te, og så skal vi se 50 Shades bagefter. Hvad sker der? Hvordan kunne jeg glemme det her? Det kan jeg ikke lige svare på. Øj, men den er ikke til at kold jo. De er ret kolde. Åh ja. Det er jo virkelig mange ting. Okay, hvor virkelig op i øjnene? Ja, men det er ikke fint, at de skal sidde så højt. Jamen, jeg har vendt min anderledes. Det er ikke sådan, at de skal vende. Nå, men det synes jeg, jeg har f***ing mærkelige øjne. Du har sådan store valgbøjne. Jeg er sådan nogle små og sådan... Prøv at se, hvor højt dine sidder. Nå, det er ikke der, du render. Er det det, du f***ing øjne med på? Prøv at kigge. Mit ansigt er bare større. Gud. Vi var hjem, og vi vågnede på samme måde som i går. Ved at rengøren kom ind og bad, så måtte stå op. Vi skulle bare tjekke ud kl. 11, og vi blev vækket halv 12, fordi vi ikke havde tjekket ud endnu. Så det var vi bare hjem. Vi har stadig prøvet at smage deres morgenmad. Nej, vi har. Og det er sådan det, de kæmper. Ja. De er sådan virkelig kæmper deres morgenmad. Vi fik den gratis to gange, og vi var der ikke nogen gange. Sådan er det.
Og så kommer jeg hjem nu til 16 brunchkister. Men en god tur. Er det den ikke, I må gerne få min kærlighed. Jeg glemte også lige at sige, at vi fik en ekstra goodie bag, så vi har rigtig, rigtig, rigtig mange tasker med hjem. Men vi er i hvert fald sign out. Det var skinnerne, jeg fik med. Jeg håber, at jeg får sat det sammen. Og så vil jeg have det mega nice. Hej!